skal vi møde et af de vildeste dyr. Det er så sejt, at jeg har fået det tatoveret. Grunden til, at mursejleren er det sejeste dyr, vi har i Danmark, det er, fordi den kan gøre alt i luften. Den er faktisk på vingerne i 10 måneder i træk. Det er rigtig, rigtig lang tid. Og det betyder, at den spiser, når den flyver, den drikker, når den flyver, og den sover, når den flyver. Og hvordan sover en mursejler så i luften? Jo, den sover med en hjernehalvdel ad gangen. Så kan den lige tage højre halvdel og hvile den og være vågen med venstre. Bum! Og så kan den bytte om. Mursejleren, det er et af verdens hurtigste dyr. Den kan faktisk flyve med 100 km i timen. Det er jo vanvittigt hurtigt. Når man skal ud og finde mursejler, så skal man lede ind i storbyerne, eller hvor der ellers er rigtig, rigtig høje bygninger, fordi det kan være, det er der, den har sin rede. Så har den helt boomerangformede vinger. Og så er den helt, helt brun. Så ser man en brun boomerang, der skriger. Så er det en mursejler. Mursejleren, den hedder Apus apus på latin. Det betyder meget korte ben, fordi den har nogle enormt lange vinger og nogle meget, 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 meget korte ben. Og det, der sker, hvis den lander på jorden, det er noget rod, for den kan faktisk ikke lette igen, fordi vingerne er så lange, så den bare overhovedet ikke kan få luft under dem. Skulle man finde en mursejler i nød, der er landet ved et uheld, fordi det gør de altså ikke af egen frivillige, så skal man faktisk tage den og kaste den op i luften, så den kan få vind under vingerne og komme ud og sejle afsted igen.